Hej og velkommen til denne her video. Vi sidder stadigvæk hjemme hos Nadia, Brian og Holly, og det var så sødt for Nadia. Hun har brugt så lang tid på aftensmaden. Hun skulle lave noget thai-mad til os, en ret hun ikke har prøvet at lave før. Hun har handlet ind hele dagen og set frem til at lave den her thai-ret til os. Og så synes hun, den blev lidt for stærk. Altså der var lidt chili, lidt for meget chili måske, men jeg synes egentlig, den smagte godt. Men børnene vil ikke kunne spise det. Så vi har endt med at bestille pizza, men det er jo også international pizzadag. Og i stedet for at Nadia smed det mad ud, hun har brugt lang tid på, så tager Thomas og jeg maden med hjem. Hende og Brian vil ikke have det. Og jeg synes, det smagte godt. Bortset fra, det var lidt stærkt, ikke? Jeg synes også, det var godt. Lidt, lidt stærkt, men det skal det jo være. Ja, så jeg synes, det var godt klar, Nadia, og vi vil rigtig gerne have det til morgen. Så kan vi altid lave noget andet til børnene. Ja, blandt måske noget creme fraiche. Ja, men nu har vi bestilt pizza, og det er jo international pizzadag, har jeg som sagt opdaget. På Instagram har jeg faktisk opdaget det. Wow, så kom pizzamanden, var Nadia? Ja, det var dejligt. Rigtig international pizzadag. Ja, hvad siger du til min hvilelsesring? Skal jeg lige spritte hænder? Ej, den er fin, men jeg kan nu bedre lide din rigtige hvilelsesring. Okay. Jeg laver lige lidt til mixen også. Ja. Jeg har min tallerken. Jeg har ikke en tallerken. Så fejrer de pizzadag. Ja. Ja. Hyggeligt. Har vi godt lånt spritten, Nadia? Ja, selvfølgelig. Ved du godt, er det international pizzadag i dag, Sofia? Er du fritter? Ja. Mayonnaise? Ja. Mere du vil have? Hvordan fandt du af, at det var international pizzadag, Nadia? Jeg så det på Facebook. Tak. Åh, det ser godt. Det er også godt. Var det bedre end thai? Tag mad. Malle. Ja, det er for. Der er i hvert fald mange pizzaer. Sofie, Holly og Mage. Ja, hvad er det, de børn hedder? Hvad skal du have at spise, Malle og Holly? Holly, vil du have mayonnaise og fritter? Ja, tak. Okay. Jeg var ude og lave køller. Okay. Har du vasket hænder? Hvad for noget pizza? Ja, så er det Mage. Jeg tror, at Mage tager. Vil du prøve at finde noget Hawaii? Det tror jeg, Malle går efter, Brian. Åh, ja. Åh, hun kan godt lide Hawaii. Holly, hvad skal du have? Hvad vil jeg Du kan ikke komme til Hawaii i de her tider, skat. Nej, det er også rigtigt. Jeg har altid drømt, når man kommer til Hawaii. Det skal vi da også på et tidspunkt. Malle og Holly, vær sød og hente jeres mad. Så må jeg også med at spise Hawaii pizza. Det er min. Ja, og så Malle så her. Mm. Malle, kommer du og henter din pizza? Malle. Nå, hvad sagde Mason til pizzaen? Fik han en pizza, Michelle? Ja. Hvad vil du have? Er det drikkelse? Jeg glæder mig så meget til, at vi skal til Marie Lyst. Også meget, det er lang tid siden. Og det bliver også lidt anderledes, altså det bliver meget mere, vi har altid hygget os meget, men det bliver ikke så meget ude. Nej. Som det har været før. Selvfølgelig skal man handle og sådan noget, men det bliver jo heller ikke en kæmpe flok, der tog ud og handler, som vi var før her. Der bliver ikke noget spisen ude her. Nej. Nej, der er jo stadig corona. Jeg går altid til takeaway, og så sagde jeg også til Brian. Takeaway, kig lige her. Og så sagde jeg også til Brian, jeg skal klart en af aftenerne bare lave. Og det er bare sådan, jeg synes, vi har gjort det nogle gange. Vi gjorde det også en gang, vi var i Lalandia. Så skal vi bare have julemad. Ja, flæskesteg og brune kartofler og hygge, ikke, Michelle? Det gjorde vi også en gang i Lalandia, hvor jeg kan huske, Brian og jeg, vi kørte til Rødby eller sådan noget, for at have til julemad. Det er så hyggeligt. Vi skal også gå en tur ny. Er det Nykøbing Falsters by, det hedder? Ja, der er bare ikke rigtig noget, der er åbent. Nå, nej. Eller det ved vi jo ikke, fordi der kommer jo nye... Der er jo altså en måned, til vi skal afsted nu. Ja, jeg tror til gengæld ikke, at alt åbner op. Vi må tage det, som det kommer. Og så hygger vi os selv i sommerhuset. Der er pool. Vi har også bestilt sommerhus med indendørs pool. Ja. Det bliver så fedt. Glæder du dig? Jeg læser jo meget, og jeg kan jo, som jeg kan læse mig til, så tager de én ting ad gangen. De tør ikke åbne for meget. Nej, det bliver så stille og klart. Jeg tror også, det kommer til at gå meget langt. Så er det måske sådan noget med, så er der måske én ting, er det den anden ting, der er vigtigt. Så er det en stor klasse op i skolen måske. Ja. Du er kun fordi, du var 20 år flere. Ja, det er rigtigt. Jeg tror også, at tingene kommer til at gå langsomt. Og så kan det være sådan noget, som de andre butikker, som glitter og normal åbner op. Og til sidst, så kan det være spisestederne og fitness åbner op lige så stille igen. Ja, ja. For det er jo dem, hvor man sidder mere tæt sammen. Det er lige 45.000. I hvert fald. Ja, men det har du ret i, Michelle. Du er også færdig. Ja, tak for meget. Tak for meget. Så lækkert.
Tusind tak for mig. Det blev lige, selvom det blev en anden ret, end den, jeg havde planlagt, så synes jeg, det var lækkert. Jeg er spændt på, om I skider ild i næste fald, efter I har spist det. Ah, det kan vi fortælle jer i morgen, når vi prøver at lave det til aftensmad hjemme hos os selv. Det var ildkugler. Endelig, der er ret meget sådan her. Altså endelig, det er creme fraiche i, og måske en squat med. Og thai, fordi det er lavet på kokosmælk, må godt være lidt mere flydende end... Ja. Vi prøver at fortynde det lidt ud i morgen, ikke? Så det ikke er så stærkt. Ja. Men hvad var det, du spurgte om, Nadja? Det er altså ikke meget, der gjorde det. Jeg spurgte bare, om pigerne vil have pizza med mig. Det tror jeg gerne. Vi kan jo bare dele det, og så tager vi bare noget pizza med hjem. Jeg har ikke hørt du, hvad Nadja sagde? Hun sagde, at vores pigerne vil have pizza med. Der var næsten heller ikke mere end det, jeg spiste. Jeg fik så lige nogle små pizzaposer til jer. Det var sødt af Nadja. Så er det til jer, Sofia. Må jeg se. Ej, Smarties. Er det påskeæg? Mini eggs. Ja, de er jo begyndt at få påskeæg. Nå ja. Ej, det er hyggeligt. Ja, det er der. Må jeg lige se den, Sofia? Det kan være, du kan åbne den. Nej tak, jeg synes den lige. Men far, du må gerne få. Nå, du trot, skat. Vi skal også snart hjem af. Må jeg lige se din... Det var derfor, jeg lige ville skrive mig til at snakke over, fordi vi blev lidt senere med det pizza der. Ja, men Nadia, du skal virkelig ikke ærger dig over og tage noget. Vi tager det med og spiser det, ikke også? Det er så fint, det hele. Der er sådan noget på den der. Ej, nu vender hænder helt fedtet. Ja, er der mere? Men Sofia ser altså også så træt ud. Sofia, hvordan har du det med læberne? De er helt hævet. Er det fordi, du har fået frost i læberne, skat? Mor, det er forskellige æg her. Jeg synes, det var så hyggeligt. Ej, med påske. Jeg synes det bare, det er så hyggeligt, når der kommer... Jeg elsker sådan noget påske. Påske. Ej, det ser godt ud. Nå, jeg synes bare, det er så meget røde, skat. Åh, Sofie, jeg skal ikke smage. Så kan I ned og se, at dino æg bare tror, det er klart. Dino æg? Hvad er der egentlig i dem? Hvad er der egentlig i dem? Jeg skal da også lige prøve dino æg. Se, det er dino æg, det her. Er du... de der prikker. Nå, du har også taget dino æg. Ej, så tror jeg, så skal jeg smage et. Jeg tror lige, jeg spritter hænder først. Der er en dino æg. Må jeg se? Der er rigtig dino æg. Ej, du er ikke glad. Der er ikke dino æg i det. Wow, jeg kender altså ikke nogen, der har så meget slik i huset som Nadja. Jeg er alt for træt her nu. Nå, hvad er klokken? Vi skal måske snart hjem og putte nogle børn. Kvart over syv. Vi skal ligge i sengen klokken 20. Hvad tid kommer Holly i seng? Klokken 8. Ja, det gør Malla 4 også. Så vi kører altså om 20 minutter, Nadja. Vi skal lige have en kop kaffe og hygge med lidt dessert. Ja. Hvad nu? Ja. Spiser du, Holly? Det er nok, fordi det Holly, ikke skulle du ikke have marsis ligesom morfar? Jamen, det er også, fordi det ikke er tørvejr om dagen. Din mor siger, der er marsis. Ja. Hvis det, hvis det er tøvær, så kommer der jo fugt på, ikke? Og så, Sofia, må vi se, hvad der er den der smartipose? Har du også fået sådan en, Holly? Det er bare faktisk meget. Små påskeæg, hvor sødt og mat, det var. Hvorfor går ned, jeg ønsker mig... Jeg ved ikke, om man kan få dem, men jeg ønsker mig sådan nogle hjemmesigte bedre. Ja, og hvor du træt skal. Det ligner virkelig, du har læbste på, Sofia, men det har du selvfølgelig ikke. Det er fordi, du har fået lidt kulde i læberne, tror jeg. Måske skal du bare en læbe. På den bil, jeg havde for 10 år siden. Ja, så fik vi alligevel spist mad, Nadja, og dessert, og vi er nu i gang med kaffen her. Og kan jeg se kaffen her? Og så lige om lidt, så kører vi hjem. Sofia er så træt. Det er klart, børnene er lige startet skole igen, så... Vi skynder os hjem, så de kan ligge i deres senge til kl. 20. Men tak fordi I så med på den her video. Ha' en rigtig dejlig aften. Ses igen i morgen. Og så skal vi nok også læse noget fanpost op. Jeg har fået rigtig mange beskeder fra jer på min Instagram. Jeg hedder Sanneville Family officielt på Instagram. Og hvis I ikke følger mig, så må I meget gerne følge mig, hvis I har lyst. Og der er en masse søde mennesker, der har skrevet, om ikke godt vi snart vil læse fanpost op, for der er mange, der har sendt på mail. Noget fanpost. Og mailen står på min Instagram. Helt øver står mailen, hvis nogen har lyst til at sende fanpost. Og så læser vi op en gang med mig. Vi skal nok gøre det i morgen. Tak fordi I så med.